Ej, det er løgn. Bobo Fælden. Ej, det er løgn. Det er løgn. Ej, det er løgn. Åh, min ryg. Gemmer jeg mig? Så gemmer jeg mig. Ja, gemmer jeg mig. Det er bare det forkerte sted, du lægger trykket. Nu gemmer jeg mig. Nu gemmer jeg mig. Det er som om, du tager fat dig selv, og så stiller du dig. Nu gemmer jeg mig. Eller så gemmer du en pige ved navn mig. Jeg gemmer mig. Gemmer lige mig over hjørnet. Oh, jeg så godt lige til dig. Altså, jeg havde ikke regnet med, at du ville sidde der. I sådan 100.000 år. Jeg havde ikke set ham der. Jeg vil ikke dem, så dør, så smadrer jeg dig. Så dør striber. Kunne de eventuelt lige lade være, hej? Kunne de eventuelt lade være, tak. Kom så kom der. Vi er i gang, kom der. Nice. Sejt. Ej så! Haha, den ankle! Kan du så holde, Joko? Hvad er det for nogle sounds, du laver i dag? Jeg har prøvet at komme med ned igennem saletten her, og så over springvandet, så flasher jeg lige over. Det er fordi, jeg er bare streng. Jeg markerer mig. Jeg kan ikke navigere. Det er det map. Det er det map. Er det løgn? Det er løgn. Ej, det er løgn. Det er løgn. Det du har lige revealed din, din prehistoric aner. De er fra Fyn. Det er bare fint, dog. Ej, jeg flasher. Det gør jeg. Jeg går lige op og hjælper op af her. Ja. Det er løgn. Det var sgu ikke lige. Det er løgn. Det er løgn. Det var det nye. Nu kommer jeg op af, fordi det kører 100% sandsynligt. Ej, det er løgn. Ej, det er løgn. Jeg har en kats røv i hovedet. Jeg har en kæft røv i hovedet. Jamen katte, de giver enden. De giver enden. Jeg har en kæft røv i hovedet. Jeg har en kæft røv i hovedet. Ej, vent. Det må være løgn. Løgn. Det er løgn. Løgn eller latin. Oh. Igen. Fuck, det lød som en and, det der. Begge tætter på sidelinjen. Fuck, det er nemt, altså. Det er jo nemt. Jeg ved ikke, hvad nemt det er for ham. Det kommer jo lige til. Det er nemt. Jeg er bange, Tore. Hvad er du bange for? Øj! Okay, hvor bliver jeg bange, altså. Jeg kan kun være lav som bare fanden, som bare fanden. Han lavede, hvor er de henne? Han lavede en Tore, Martin. Han lavede som bare fanden, han lavede som bare fanden. Nu går du bare igennem, dog. To kugler. Ja. To skud. To patroner. Vi er ikke klar over det, men det kommer her. Han var klar over det, han var. Han rammer ham så 50. Fuck, man. Kommer der bare dæmonen ud af fisk? Det var bare, han kom i besiddelse af ringen, der var... Besiddelse af the one ring. Jamen, man blev lige så godt, okay? Nej, ved det, bliver han ved? Okay, kan jeg hugge jorden?
Jeg vil være sindssyg.